Hej og velkommen til Filmhjørnet. Vi vil i dag snakke om filmatiseringen af Henrik von Toppidans novelle Idyl. Og vi skal senere analysere de vigtigste pointer i filmen. Og til det får vi hjælp af Gentleman Finn. Tak. Og bror Santa. Og jeg skal lige sige, at man kan sende e-mails med spørgsmål til filmen, som de to eksperter vil svare på. Og den adresse kommer her. Nå. Er I klar? Ja, det kan jeg godt sige, spændt, ja. Jeg er meget spændt. Ja. Glæder mig. Lige bare. Ja. Så lad os gå i Det er en fortælling om livets daglige gang på landet. Man følger bønderne i deres daglige gang i gårdene, og man får også et lille indblik i den sociale klasseinddeling. Man følger den rige Mads Monson og hans søn på den ene side af historien. På den anden side følger man husmændene og konerne, der må arbejde hårdt for at få det daglige brød. Her kan man se, hvordan Mads og Olav hunser rundt med husmændene. Her står Ane og gør sig til. Men så kommer det store Mikkelskilde, hvor både bønder og husmænd mødes til en stor vinterfest. Her får man øjnene op for den uretfærdighed, den sociale klasseopdeling er skyld i. Her kan vi se Olav, som udnytter sin status til at få fingrene i Ane. Hvilket Mathias ikke er særlig glad for, da han også er meget vild med hende. I slutningen af festen kan man se Ane og Olav danse. Ane har ikke andet valg end at følge med Olav hjem. Mathias er selvfølgelig knust, og han vælger at følge efter dem tilbage til gården. Mathias går for at lede efter Ane og Olav. Han går langsomt hjemad. På vejen går han forbi Mads Monsens gård. Han havde stærke overvejelser om at skulle brænde gården ned. Tanken gav om et øjebliks vild glæde, men han vidste godt, at det aldrig ville ske. Næste dag ville det hele være over. Til maj ville Olav gifte sig med Ane, og når Olav engang fik gården, ville Mathias en dag komme hen til ham og bede ham om at unde ham lidt arbejde. Og sådan skete det. Mr. Swing King. Velkommen. Mr. Swing King. Mr. Swing King. Ja, det var filmatisering af Henrik von Toppidans novelle Idyl. Og jeg kan se her, at vi har fået en masse mails. Den første er fra Troels Mogensen. Han spørger eksperterne om, hvad er novellens tema? Hvad prøver novellen at skildre? Ja, bror selv, så vil du have lov at have æren for det første spørgsmål? Det kan jeg godt finde. Ja, ja. Jeg synes, det er ret tydeligt. Novellen, det er jo en historie om de uretfærdigheder, som hersker i den her tid. Sociale klasseforskelle. Vi starter med den rige Mads Monsen, som ejer gården, og hans søn Olav. Søn Olav, og så har de jo husmanden Mathias, og søn Olav og Mathias, de er jo meget forelskede i den samme pige, Ane. Men
men der udnytter Olav jo sin høje status til fingrene i, selvom hun har jo ikke noget at skulle have sagt. Hun er jo nærmest sådan et ejendom, altså hun er nærmest deres ejendom, så hun kan jo ikke selv frit vælge, og derfor så, altså han udnytter jo sin status til fingrene i, og Mathias har jo intet at skulle have sagt. Det er jo de uretfærdigheder, som herskede i denne tid. Har du noget input her? Nej, jeg tror, du fik svaret fint på det spørgsmål, men jeg har ikke noget at tilføje. Okay. Ja, Troels Mogensen, jeg håber, at det var svar nok på de spørgsmål. Og vi går videre til næste e-mail. Det er Nikolaj Kure, der har skrevet ind. Han spørger om, er der nogle særlige pontoppidan-træk i novellen? Ja, gentleman. Den kan jeg godt tage så. Ja. Ja, det kan man godt sige, der er. Realisme og ironi er jo nøgleord i Henrik Pontoppidans forfatterskab. Og i denne novelle er det den sociale arv, der er i fokus. Det er husmændene, der er født ind i en undertrykt rolle, og bønderne, der har magten over husmændene. Pontoppidan fik inspiration fra naturalismen med udgangspunkt i individets arv og miljø. Og særligt lagde han vægt på den sociale arv. Det er historien om husmændene og de kræfter, der forhindrer individets udfoldelse. Ja, det var fantastisk. Ja, vi går videre til næste e-mail. Den er fra Joachim Jensen. Og han spørger om, hvorfor går husmændene ikke i oprør og vælter bondegården? Ja, det er jo flere grunde til, men... Primært er jo, at husmændene, de mangler sådan, altså de har ikke rigtig trangen til at gøre oprør, fordi altså de kan sagtens føle smerten, men de affinder sig med den, og de efterhånden sådan vender sig til at arbejde og knokle for det, og de affinder sig med at skabe, og der er jo et oprør mod, men det bliver bare holdt med af deres fornuft, ikke? Jo. Altså man kan sige, der er oprørstrangen, er der jo, den er til stede. Men de er alligevel magtesløse, fordi at bunden har, altså det er ham, der sørger for deres levebrød. Så hvis han ikke var der, så havde de måske sultet ihjel. Og selvom husmændene retter vrede mod bunden, så gør de fattige som helhed jo intet imod det. Det er også fordi solidariteten, der mangler jo her. Ja, lige præcis. Ja. Hvis de havde stået sammen, havde de måske haft en chance, kan man sige. Ja. Og i stedet for affinder de jo bare... affinder de sig selv med at blive behandlet på den måde. Ja, de er jo fastgroet den her sociale rolle her. Så. Ja. Der er ikke Ja, efter det flotte svar, så går vi videre med næste e-mail. Og den er fra Mads Håkansson. Og han spørger om, hvorfor holder han Mikkelskilde, når han kan gøre med husmændene, som han vil? Ja, ja, Mikkelskildet, det er jo, jeg ved ikke, om vi fik fat i det, men det er jo en stor fest, hvor husmænd og bønder, de sådan samles i en forenes og sammen fester igennem, ikke? Ja, og samtidig så er det måske også et våben mod oprør, altså han holder oprørstrangen nede ved at ligesom give dem et højdepunkt og en fest at samles ved. Yes. Så de føler sig en del af gruppen, af gården. Ja, det bliver sådan forenet i sådan en fest, ikke? Det er præcis. Så, ja. Der er vel ikke så meget mere at sige til det. Det tror jeg ikke, der er, nej. Ja, vi går videre til sidste spørgsmål fra Filmhjørnet. Ja. Og det sidste spørgsmål, vi tager i dag, det er fra Knud Kofod. Pontoppidan var som bekendt præstesøn. Kommer det til udtryk i novellen? Ja, det kan man godt sige. Pontoppidan, han ironiserer ligesom kirkens rolle over for bønderne som gruppe, og han skaber en debat om kirkens funktion i forhold til de sociale vilkår. Samtidig så fremstiller han også husmændene som en sådan naive, fordi de går sådan og regner sådan med, at Gud skal redde dem ud af deres fattigdom, ikke? Men jeg tror, hans reelle holdning skal ligge i, at kirken i kraft af den status automatisk lægger en dæmper på husmændenes utilfredshed. Simpelthen fordi, at religionen og kirken, den er ligesom undertrykkende på en måde, ikke? Og den giver en accept af livets vej, og
Og derfor så husmændene accepterer deres status rundt af kirken. Altså, det er sådan, det skal være, tror jeg. Det tror jeg, du har lidt ret i, ja. Men Henrik Pontoppidan var jo som bekendt præstesøn. Og man kan sige, at det måske var et opgør med hans opvækst. Altså, hans familie var meget, kristen. Ja. Det er også sjovt, at han har haft en dårlig opvækst, ikke? Ja. Han har ikke haft det godt i den kristne verden. Så det er måske nok der, det kommer fra Jeremien. Han stak jo også sådan lidt ud. Altså, han valgte jo ikke at træde i hans fars fodspor og blive forfatter i stedet for... i stedet for at være præst. Ja, men. Det så man jo ikke velse på dengang, kan man sige. Derfor har hans opvækst måske været lidt problematisk. Yes. Ja. Det. Ja, mange tak for at I gad at komme. Det var så lidt. Selv tak. Og vi siger tak for i dag. Og I må have en fortsat god dag. Og god weekend.